Listeria monocytogenes er en gram-positiv stavformet bakterie, som kan vokse både med og uden ilt. Listeria monocytogenes kan forårsage sygdommen listeriose, som især rammer ældre, gravide og i øvrigt mennesker med et nedsat immunforsvar. Cirka 20% af de patienter, som bliver indlagt med listeriose, dør af sygdommen. Listeria monocytogenes har flageller og kan bevæge sig. Listeria findes både i vandmiljøet og på land. I vandmiljøet findes bakterien i kystnære områder, og fisk, som er fanget i disse områder, kan være inficeret med listeria. Fisk, som er fanget i åbent farvand, er sædvanligvis ikke inficeret. På land findes bakterien især i jorden og på planter. Bakterien kan også findes i dyregødning. Husdyr kan blive syge med listeria, men de kan også være inficeret med listeria monocytogenes, uden at der er tegn på sygdom. Bakterien kan vokse ved temperaturer fra 0 til 45 grader Celsius og med 10-12% salt i vandfasen. Bakterien tåler en vis grad af udtørring og kan vokse i vakuumpakket fødevarer, da den ikke behøver ilt for at vokse. Bakterien er også særdeles tolerant over for ændringer i pH-værdien. Tilsætning af syre til en fødevare medfører derfor ikke nødvendigvis en hæmning af bakterievæksten, især ikke hvis fødevaren opbevares ved for høj temperatur. Listeria monocytogenes dør ved temperaturer over 50 grader Celsius. Bakterien er derfor oftest et problem i fødevarer, som ikke varmebehandles, før de skal spises. Mælk, der ikke er pasteuriseret, kan indeholde listeria. Derfor kan der også være listeria i bløde oste fremstillet af upasteuriseret mælk. Skåret kødpålæg er en anden fødevare, hvor listeria har mulighed for at vokse frem. Fisk og skaldyr kan også være kilder til fødevarebåren infektion med listeria monocytogenes. Specielt koldrøde produkter og andre produkter, som er fremstillet uden at temperaturen har været over 50 grader Celsius, kan være inficeret med listeria. På grund af bakteriens tolerance over for salt og evne til at vokse ved lave temperaturer, hvor andre bakterier ikke kan vokse, kan listeria-bakterier i fødevaren nå at vokse til et antal, der giver risiko for listeriose, især hvis fødevaren opbevares længe. De mange spiseklare færdigretter, for eksempel salater, kan også udgøre en betydelig risiko. Her er det især vigtigt med en god produktionshygiejne og korrekt opbevaringstemperatur gennem hele produktionen, under transporten og på salgsstedet. Hvis fødevaren er blevet forurenet med listeria under fremstillingen og temperaturen i forbrugerens køleskab er over 5 grader Celsius, kan bakterien under opbevaringstiden vokse frem og komme til at udgøre et problem. Dette sker også selvom fødevaren er vakuumpakket eller pakket i modificeret atmosfære. Listeria kan også overleve nedfrysning. Det hjælper altså ikke at nedfryse fødevaren for at slippe af med listeria. Når fødevaren tøs op igen, fortsætter bakterierne med at dele sig. Listeria kan danne biofilm. Biofilm er en ophobning af bakterier på overfladen af et materiale. Biofilm dannes ved, at bakterien hæfter sig til overflader og andre steder, for eksempel hvor der er rester af fødevarer, der kan være vanskelige at fjerne. Biofilmen består af kulhydrater og proteiner, som bakterierne udskiller. Biofilmen er svær at fjerne, da den er modstandsdygtig over for lettere rengøring. Biofilm med listeria kan også etablere sig på arbejdstøj, for eksempel gummistøvler. I biofilmen vil bakterierne opformere sig og blive til mange flere bakterier, som kan sprede sig i produktionen. Den mest effektive metode til at undgå problemer med listeria i produktionen er at forebygge, at bakterien får mulighed for at etablere sig i fabrikken. Medarbejderne skal bære egnet arbejdstøj og instrueres i forebyggende arbejdsrutiner, herunder personlig hygiejne. Transporten ind og ud af produktionslokalerne skal kontrolleres, således at risikoen for at bakterien bringes ind i produktionen minimeres. For eksempel skal man være opmærksom på, at transportudstyr og fodtøj, som kommer udefra, kan bringe listeria med ind på fabrikken.
Rengøringen skal være grundig, og der skal anvendes egnede rengøringsmidler og rengøringsteknikker. Især skal man være opmærksom på, at der ikke henstår vand på gulvet i længere tid, og at affaldsbeholdere også skal rengøres. Råvarerne skal opbevares i egnede beholdere, og temperaturen skal jævnligt kontrolleres. Dette sikrer, at listeria ikke får mulighed for at vokse frem til sygdomsfremkaldende niveauer. Dette er især vigtigt for fødevarer, som ikke efterfølgende varmebehandles. Det skal desuden kontrolleres, at medarbejderne ikke bringer private genstande ind i produktionen, og brug af mobiltelefoner i forbindelse med håndtering af fødevarer er selvfølgelig ikke tilladt. Efter rengøring skal der foretages en rengøringskontrol. Rengøringskontrollen kan for eksempel bestå i at foretage ATP-tests. Virksomheden skal også med jævne mellemrum tage prøver for listeria der, hvor der typisk sker ophobning af biologisk materiale, eller steder, hvor det er vanskeligt at komme til at gøre rent. Hvis listeria-bakterien har etableret sig permanent i produktionsudstyret, og almindelig rengøring ikke er tilstrækkeligt, er den eneste mulighed at opvarme udstyret til en temperatur over 50 grader Celsius. Dette gøres ved at dække udstyret helt med en præsending og føre varm damp ind under præsendingen.